min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til noget mere Roblox her på min kanal. I dag der skal vi spille en tycoon, som vi faktisk har spillet før. Så hvis ikke du har set den video, så kan du eventuelt gå ind og se den, så ved du lidt, hvad det handler om. Ellers så er det meget nemt at finde ud af, fordi vi skal simpelthen bygge en zoologisk have. Og jeg har spillet det her rigtig meget siden sidst. Og så har jeg prøvet at spare nogle penge op. Som I kan se, så har jeg 16,9 millioner kroner. Og hvis vi går herhen og tager lidt penge, så har vi lige lidt mere. Nu har vi 17 millioner kroner. Jeg har faktisk brugt Bucks på at købe dobbelt op på penge, fordi det gik simpelthen så langsomt. Men i dag, der tænker jeg, at jeg skal vise jer, hvad jeg har fået lavet. Og så skal vi også have et lille nyt område, som er det, jeg har sparet op til. Men altså, det her, det er jo indgangen, som vi faktisk har kigget på i rigtig lang tid i sidste episode. Og hernede, der er der et andet område, som vi også... Jeg mener, vi gik i gang med det. Jeg tror ikke, vi blev færdige med det. Men vi har en giraf, og jeg tror også, der er en flodhest et sted, og en gorilla heroppe. Og hvad gemmer vi herover? En cheetah, tror jeg. Og en kamel. Der er sådan lidt forskellige ting hernede. Og så fortsætter den simpelthen ned her, hvor der var flodhesten og en kænguru, og hvad er det så, vi gemmer herovre? Jeg kunne selvfølgelig hoppe op på alle dem der og tage penge undervejs, det ved jeg faktisk ikke, hvorfor jeg gør. Der har vi en lille abe, og så kommer vi altså ned til et område, jeg ved, jeg ikke har vist jer. I har måske set det, fordi efter jeg lavede ord, vi skal lige smide ham herud. Han må altså ikke stå og tage billeder af vores dyr. Jeg ved ikke helt, hvorfor det kunne være, at han var en journalist, der skrev noget mega godt, men jeg elsker simpelthen at smide dem ud. Prøv at se her. Farvel du, ses. Men altså, siden min sidste episode, der fandt jeg ud af, at Beduna også har spillet det her tycoon for længe siden, og hun spillede faktisk hele 3 episoder, men jeg har noget at vise jer, som hun ikke har lavet, for det var der altså ikke dengang, hun lavede det, og det skal jeg nok komme til, men altså, her der har vi lidt forskellige ting. Lad os prøve at se her, vi har en koala, og vi har en ulv herover, og er det en anden koala og en anden ulv? Jeg har brugt mange af de samme dyr. Jeg fandt ud af, at det er forskelligt, hvor dyrt det er at sætte de forskellige dyr. Jeg kan faktisk ærligt talt ikke huske det lige nu, udover at jeg kan huske, at hest er det absolut billigste. Vi har en flamingo herover. Der er en hest. Se, nu kommer vi til et område, hvor at jeg ligesom opdagede, at det var det allerbilligste, men vi har så mere at se på, inden vi hopper herhen, og bygger videre på det, vi skal bygge der. Her, der har vi bare sådan et kæmpe hestemarked. Men vi har rimelig stort. Vi har isområdet hernede, som vi også gik i gang med sidst. Og så herover har vi endnu flere ting. Vi har selvfølgelig chili ned nogle steder, men hvis vi bare fortsætter hen her, så hernede, der har jeg også fået bygget et magisk område, men jeg har faktisk ikke sat nogen dyr herind, fordi man, vi skal lige, den er simpelthen for langt væk. Ej, det er en frø, der er stukket af. Ja, den må jeg altså lige, den må vente der. Hernede, der kan vi kun have Robux-dyr, og ja, I kender mig, jeg er ikke den med de allerflest Robux, og hvis nu bare det var ét dyr, så ville jeg måske gerne, men jeg ved, hvis jeg sætter ét dyr, så vil jeg også gerne have det næste, og det næste, og det næste. Og der er altså 4 dyr, og det vil sige, at man vel kunne sætte en af hver herinde. Men det koster altså 75 per dyr, der faktisk er her, og jeg har simpelthen ikke lige råd til det. Prøv at se, vi har lige sugeboost i et kort sekund. Sådan der, vi skinnede lige helt vildt flot. Men jeg har altså ikke råd til at sætte 4 af dem her. Jeg kunne måske godt sætte en, men så ville den bare være så sørgelige hernede helt alene. Så dem sætter vi altså ikke, desværre. Nu skal vi hen og kigge på det, jeg rigtig gerne vil vise jer, inden vi faktisk går i gang med at spille spillet, sådan som det skal spilles i princippet. Og jeg tror simpelthen, jeg er faret vild i min store zoologiske have, fordi vi skal faktisk... Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi skal herover. Ja, i akvariet. Så kan man skyde genvej hernede og måske lige hoppe over her. Det tror jeg godt, vi kan. Yes! Altså, det tager bare 100 år at løbe rundt i den her park, fordi den er blevet så stor. Men vi tjener også ret godt på den, selvom det tager rimelig lang tid at komme op og ja, tjene en del penge. Og jeg ved, det vi skal lave i dag, det er rimelig dyrt, så jeg håber, vi har råd til at lave det hele. Det her, ikke også? Det er min løve, der konstant vil have et eller andet. Han vil altid lege, eller også har han lagt en lort, eller også så vil han have noget mad. Se, nu lagde han en lort. Det er altså det her dyr i hele den zoologiske have,
som laver allermest overhovedet. Det er faktisk også, hver gang jeg skal ind og lave de her daily quests, jeg har ikke lavet dem så meget, men når vi skal, så... vi skal lige den her. Ses du? Ui, væk med dig. Jamen, så går jeg faktisk hen til den her løve her, fordi den vil bare noget hele tiden. Men videre, vi har akvariet her, og det er altså det, som Beduna ikke viste i sine videoer. Så hvis I er her for at se det nye, så er det det her. Herinde der er der simpelthen et akvarie, og jeg har lavet det færdigt. Lad os lige tage nogle penge med på vejen. Jeg har lavet det færdigt herinde. Til at starte med, lige da jeg købte det, så kom der kun den her, jeg kunne købe herinde. Men jeg kunne simpelthen ikke få lov at købe nogle habitater. Men så loggede jeg ud, og jeg loggede ind igen. Og så kunne jeg simpelthen både købe delfiner, og jeg kunne købe sådan dorifisk fra Find Nemo. Jeg kunne købe, hvad end der gemmer sig herinde. Hallo? Hvad er der herinde? Lad os lige prøve at se, om vi kan... der! Wow, den er faktisk lidt farlig, tror jeg. Det er den ikke som sådan. Men der er den jo! Prøv at se! Det er sådan... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder faktisk overhovedet, men den har et horn. Ja, de er ret farlige i virkeligheden. Hvilket dyr har vi herinde? Der har vi sådan en lille rokke, tror jeg. Og så har vi en skildpadde, og så starter det forfra. Så har jeg sat de samme igen. Og prøv lige at se, hvor fint det er herinde. Jeg kan helt vildt godt lide akvariet. Det er altså det, der er det nyeste lige i øjeblikket herinde. Og det vidste jeg ikke, da jeg færdiggjorde det. Jeg troede faktisk, at spillet var færdiggjort for 100 år siden. Men det her, det er det nyeste, og det er ikke alle, der har set det her. Så nu har I. Nu ved I, hvordan det ser ud, og nu skal vi så hen til det, jeg har glædet mig til at vise jer. Eller ikke at, jo, også at vise jer, men at lave sammen med jer, fordi det er faktisk det, jeg har gemt. Jeg kunne jo bare gå i gang med det, men jeg har faktisk gemt det hele til den her video. Vi skal lige smide ham herude. Ses du? Oink. Yes, elsker at sparke til dem. De er så sjove, fordi man bare kyler dem af helvedes til. Hey, vi har fået Zooboost igen, og det passer så perfekt. Fordi vi skal faktisk herover og bygge noget, men så kunne vi lige hoppe forbi her og tage de penge, vi har tjent med Zooboost. Fordi så vidt jeg har set, så tjener man altså dobbelt så meget med Zooboost, som man ellers gør uden. Nu har vi 17,6 millioner dollars at gøre godt med. Og jeg håber virkelig, det er nok til at lave det her område, fordi jeg ved fra Bedunas videoer, at det er rimelig dyrt. Jeg har ikke set hele hendes video, fordi jeg vil gerne have, at det skulle være noget overraskelse til mig selv også. Men jeg ved, at det er et rimelig dyrt område. Jeg tror faktisk, det er det dyreste område. Og prøv at se, det er Dinoøen. Lad os købe nogle dinosaurer. Ja, så ligger der bare sådan nogle døde dinosaurer rundt omkring. Lad os lige købe en sti. Og så køber vi en bin, altså en skraldespand og en lampe. Jeg tror, vi starter med at købe alle de kedelige ting. Bare lige for at have blivet pyntet lidt, og så begynder vi på habitaterne. Okay, jeg tror så ikke engang, jeg har sat over halvdelen af de ting, man kan sætte, og vi har allerede brugt 1 million kroner. Så jeg tror faktisk hellere, jeg vil hen og købe nogle dinosaurer, og så må vi tage det derfra og gøre byen, ikke byen, gøre den zoologiske have pæn bagefter. Det, der er vigtigst, det er dinosaurer. Og prøv lige at se, hvor store de her habitater er. De er jo sådan 4 gange så store eller sådan noget som almindelige habitater derop. Og jeg er så spændt på det, fordi det er jo nogle nye dyr. Okay, så vi har en Brachiosaurus, Kentrosaurus, en saber. Så har vi en Stegosaurus, Troodon, tror jeg man siger. En Woolly, en T-Rex og en Velociraptor. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger det. Igen, altså de er faktisk ret billige. De er rimelig billige, dem her. Det kunne godt være, at vi skulle have en T-Rex og en Velociraptor. Skal vi købe det? Skal vi gøre det? Skal vi bruge nogle boks på den her video? Jeg vil i hvert fald gerne have en T-Rex. De koster ikke særlig meget, så lad os købe den. Okay, vi har købt den. Den er her selvfølgelig ikke endnu, men vi har købt den. Og så køber vi lige noget terræn. Og vi køber nogle buske. Og vi køber træer. Og vi går herover og køber, hvad skal der være herhenne? Nogle sten og nogle flere buske. Og nogle flere træer. Og hvad er det så nu? I sten stadig. Yes, så er det et hegn. Og så er det en løve. Og det betyder altså, at det næste, vi kan købe, det er vores T-Rex. Sådan der. What? Wow, wow, wow. Ah, hvor er det jo du. What? Den er jo mega farlig. What? Er du? Okay, du er farlig. Du er farlig. Men jeg er sådan lidt, den bliver jo rød, inden jeg overhovedet kommer til skade. Er du overhovedet farlig? Jeg sidder fast nu. Jeg sidder fast med mit ben. Hvad gør jeg nu? Okay, de er farlige. Okay, jamen så ved vi det. Jeg synes nemlig, det virkede som om, at den lød som om, den var farlig.
fordi det hele blev rødt, og så var det bare urigt, for nu løber jeg på stedet. Det kan jeg ikke lide. Okay, jeg resetter altså lige mig selv, og nu løber jeg ikke længere på stedet. Og nu er vi næsten tilbage til dino-området, men jeg kan altså se, at vi kan købe en port. Oh. Dinosaur! Nice, den vil jeg altså lige have. Jeg tænkte, det var ret vigtigt, og den kostede altså ikke sådan super meget. Vi har brugt rigtig mange penge bare på en T-Rex, men vi skal prøve at have så mange dyr, vi overhovedet kan. Og jeg fortryder lidt, at jeg allerede har brugt 1 million. Vi køber ikke flere af dem her, det er simpelthen for dyrt. Nu tager vi en af hver af dem her, så vi tager denne her, og så sætter vi simpelthen alle de ting, den skal have. Så er habitatet her færdigt, og lad os købe en Brontosaurus. Wow, my god, nej. hvorfor er det så farligt at sætte dinosaurer ind? Jeg kommer simpelthen ikke ud af den her, jeg kan ikke redde barnet. Altså, jeg sad simpelthen fast. Jeg kunne ikke komme videre andet, end at hvis jeg lige reset mig. Jeg overvejer lidt, om vi skal købe sådan en Segway. Fordi så altså, går det lidt hurtigere. Hvis vi skal tilbage til start hver gang, vi sætter en dinosaur, så kunne det altså være meget fedt. Så skal vi ikke lige købe sådan en? Jeg er også lidt spændt på at se, hvordan de faktisk ser ud. Så er den simpelthen her. Den køber vi lige, og så tager vi lige og tager nogle penge i lommen. Det vil vi gerne have. Og så kører vi simpelthen. Kan vi hoppe med den? Vi kan også hoppe med den. Okay, går det her hurtigere? Ind og løb. Jeg er lidt i tvivl, faktisk. Går det hurtigere? Okay, vi laver en test om, hvor langt vi kommer uden Segway og med Segway. Fordi så kan I se, om den er værd at købe. Vi starter fra den her, og så løber vi i 5 sekunder og ser, hvor langt vi kommer. Vi skal altså bare lige sørge for, at vi ikke støder ind i nogen, for det er snyd. Okay, er vi klar? Vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så cirka til den her. Det er selvfølgelig lidt svært, og jeg er jo ikke sikker på, vi skal lige redde barn inden for pingvinen af. Hvorfor går man også herind? Værsgo. Sådan der. Jeg skulle ikke ind til pingvinen. Jeg skulle have min Segway. Det er lidt svært at være 100% sikker på, at jeg tager de samme. Jeg tror altså, den er hurtigere, men er vi klar? Vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Okay, venner. Okay, venner. Vi kommer altså dobbelt så langt, så den er hurtigere. Så er vi ved dinosaurområdet igen, og vi har slet ikke haft tid til at kigge på vores nye dinosaurer, fordi vi simpelthen bare er blevet fløjet af sted med den er her. Hvor er den fin. Den er mega cool. Nice. Okay, hvor og herover skal vi bygge det nye habitat? Så vi køber den her, og så tager vi altså denne her. Og måske det går lidt hurtigere med at komme ud, når vi faktisk har en Segway til ligesom at kunne redde os fra den sindssyge dinosaur. Det håber jeg, og ellers så har vi den, så det ikke tager så lang tid. Kom tilbage fra indgangen igen. Lad os prøve at se her, den skal også have vægge og en gate. Og er vi så klar til at købe den og ud? Wow! Okay, vi klarede den. Altså, vi blev smidt af sted, men vi kommer altså ikke helt tilbage til start. Og det er jeg glad for. Den er sej. Den er mega cool. Okay, så lad os lige. Nu ser den sådan lidt underlig. Du kan ikke komme herind og tage billeder. Det kan du simpelthen ikke. Lad os lige. Hvorfor? Sådan der. Nu står jeg ordentligt på den igen. Vi skal have endnu et habitat, og vi tager denne her. Og så køber vi noget terræn, og planks, og rocks, og vi køber bare det hele her. Okay, så den har simpelthen sådan en bur, ligesom ulvene og løven også har. Er vi klar på at købe sabeltieren? Jeg tør ikke. Okay. Ja, vi kom heldigvis ikke sådan super langt væk. Sådan her. Godt så, vi kører igen. Sabeltier, vi skal lige kigge på dig engang. Hvorfor kan jeg simpelthen ikke komme ud og fra, inden de begynder at angribe mig? Jeg synes, det er tarveligt. Men lad os lige prøve at se. Den er også kæmpe stor, den her sabeltiger. Jeg vil bare gerne se den forfra, hvis nu den lige gad vende sig om. Kom her. Den er mega sød. Okay, hvor skal vi nu lave et habitat? Jeg er så klar på at lave habitat. Og nu har vi boost. Prøv at se, hvordan vi skinner. Og habitatet det herover. Skal vi lige prøve at tage nogle flere penge her? Sådan der. Så tjente vi der lidt. Ja, der er altså ikke noget at kigge på det endnu, men det kommer der. Bare roligt. Vi køber nemlig en Stegosaurus. Ja, vi køber den der, og vi køber den der, og vi køber bare det hele. Okay, er vi klar til at prøve at købe den, og så bare stikke af for livet? Jeg tror, hvis vi kører den her vej, så kan vi sådan... Nej. Okay, boink. Så er lige det var mega sejt. Vi er blevet gode til det her. Min idé er, at vi bare skal trykke på den, og så skal vi køre tilbage til gaten. Okay, rolig. Slap af. Okay, vi bliver bare på den her. Men de kommer sådan i vejen, så vi kan ikke komme direkte til gaten. Så jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til sådan at vende om i princippet og prøve at komme en anden vej.
Så lad os tage et til, og så tror jeg, vi tager en, den, jeg ikke kan finde ud af at sige. Vi tager den her, og så køber vi alt det, der hører hertil. Og nu er vi altså op i, hvor det bliver rimelig dyrt. Okay, er vi klar? Den har en hule, så lad os skynde os at købe den. Nej, vi er inde i hulen, Åh nej, og nu går det helt galt igen. Vi siger lige unequip og kør. Sådan der. Det er virkelig farligt at have med dinosaurer at gøre. Det må jeg nok sige, men nu har vi den. Hvor er den henne? Den er der. Prøv lige at se, hvor sej den er med den der crazy tunge. Okay, så cool. Vi køber en til her, og der skal vi simpelthen have en, en mammut. Det er sejt. Okay, jeg er sikker på, at mammuten også er farlig, men det her, det er et af mine yndlingshabitater. Yes! Yes! Vi gjorde det! Jeg synes, det er så fint med det her træ, der er her. Wow! Okay, vi må ikke engang være tæt. Kommer du efter mig? Kan du nå mig her? Måske kan du nå mig med din snabel. Nej, det tænker jeg nok. Det kunne du bare slet ikke. Hvor er det næste habitat? Jeg vil gerne have flere. Herovre. Jeg tror simpelthen, hvis det var det sidste af de dyr, der var der, så tror jeg simpelthen, jeg vil have... Ja, fordi så er der den her, som også koster boks. Og det ved jeg ikke. Det har jeg ikke lyst til. Jeg kan ikke lide dem. Vi køber flere mammutter. Jeg kan godt lide mammutterne. Okay, vi er klar til at købe en til mammut. Og jeg tror simpelthen, vi kører det den her vej. Den nåede for os. Så siger vi lige unequip og kør. Yes. Jeg kan altså ikke lide, at det bliver rødt. Det er meget farligt. Men altså, den kan ikke få os herude jo. Måske kan den få os med snablen. Men det skal den ikke prøve på. Vi har simpelthen råd til at sætte en til mammut. Det her, det er mammutland, venner. Det er ikke dinosaurland, det er mammutland. Okay, er vi klar? Yes. Drink. Okay, men den førte os bare hen til det næste habitat herhen. Perfekt. Vi er altså gået sådan helt i stykker. Det er ikke så godt. Men vi køber det her habitat, og vi køber en til mammut. Jeg kan stadig godt lide mammutterne, selvom... Det sagde jeg meget forkert. Mammutterne. Men jeg kan stadig godt lide dem, selvom de får fat på mig. Jeg synes, de er søde. Og jeg kan rigtig godt lide deres habitat. Fordi de har de der... træfences, eller hvad. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige, hvad det er. Men ja, de er i hvert fald træ og ikke metal og alt sådan noget. Så virker det også, som om der ikke er så mange knapper, man skal trykke på. Så vi prøver. Yes! Sådan. Der. Jeg tror, vi er ved at være ved det sidste habitat. Nej. Måske kan der godt være et til. Jeg er lidt i tvivl. Måske er det det sidste. Lad os købe det. Skal vi købe en anden end en mammut? Fordi nu har vi mange mammutter. Jeg kunne egentlig også ret godt lide sabeltigeren. Så den vil vi også gerne have. Den har også et meget sejt habitat. Jeg kan ikke klikke på den her. Sådan der. Men altså, hvad synes I om det med, at jeg kommer tilbage til en tycoon, jeg faktisk har spillet ret meget ud over det, jeg viste på video? Altså, jeg er jo nået ret langt i det her spil, som jeg ikke har vist jer. Og det er der også andre tycoons, jeg har lavet. Kunne I tænke jer at se en opdatering i dem også? Eller er I ikke så meget for, at jeg går tilbage til de her tycoons? Lad os købe den og blive kastet helt af helvede til. Yes, vi overlevede det. Vi tager lige den her. Altså, når jeg mener overlevede det, så er det jo selvfølgelig, fordi ved de andre, der er vi nået så langt væk, at vi bliver nødt til at resette, fordi vi bare sidder fast et sted. Jeg tror ikke, der er så meget andet end de her ting, vi så kan købe, så lad os gå rundt og købe dem og gøre det pænt, fordi vi havde råd til det, og det er virkelig godt, jeg har sparet meget op, fordi altså, det har virkelig kostet mange millioner kroner, kan jeg godt se. Vi er helt nede på 4,68 millioner, hvilket også stadig er mange penge, men i forhold til, at vi startede med 17, så har det virkelig været dyrt at have den her park, det må man nok sige. Men jeg går rundt og køber alle de her ting, indtil jeg måske ser, at der er et sted, vi kan købe et nyt habitat, men jeg tror det ikke. Jeg tror, vi har alle habitaterne, og jeg kunne bare virkelig, virkelig godt tænke mig at vide, om I vil se flere tycoons, hvor jeg sådan vender tilbage og siger, så langt er noget. Nej. Okay, skal vi prøve at redde barnet? Vi tager barnet. Vi har barnet. Vi har det. Vi gjorde det. Vi reddede barnet. Sejt. Okay. Det er jeg stolt af. Det er jeg virkelig stolt af, at vi gjorde det. Jeg tror ikke, vi kunne have gjort det uden vores Eggway, men vi havde den. Men hvad var det, jeg snakkede om lige før? Det var noget med, at jeg vil gerne vide, om I vil have flere af de her videoer, hvor jeg vender tilbage i en tycoon. Det er simpelthen bare det, jeg gerne vil vide. Skriv det i en kommentar, fordi så gør vi det. Jeg har mange tycoons, jeg har spillet virkelig, virkelig meget på. Der er også nogle af dem, jeg faktisk er så langt med, at jeg kan rebirth. Og hvis I gerne vil se det, så kan I selvfølgelig også få lov til det. Det er lige gået for mig, at vi har fået et nyt sted her. Det vil sige, for det første kan jeg tage pengene her, men det betyder altså også, at jeg kan hyre nogle flere staff-medlemmer. Vi kan købe
Hvem er du? Charlie køber vi her, og så køber vi David, og vi køber Gabriel, sådan der. Og så er der nogen hernede, vi kan købe for bucks, og det har vi ikke tænkt os at gøre. Men nu har vi simpelthen også alle dem, vi gerne vil have til at passe på vores dinosaurer, så vi ikke selv skal ind og blive spist af dem. Det vil vi altså ikke. Jeg tror muligvis, at vi har købt alt det, der er at købe herinde på nær, selvfølgelig. Det, jeg ikke har købt for bucks, altså de der magiske dyr, og det dyr, vi heller ikke har købt. Men der har vi sat nogle andre dyr. Men ja, der hvor man kan sætte kun de magiske dyr, der har vi ikke sat noget. Og udover det, så tror jeg faktisk, at vores zoologisk have er ved at være rimelig færdig, ser det ud som om. Hvis nu vi klikker her, hvor fører den os så hen? Lad os lige se, hvad den har os til. Ja, jeg tror også, den vil have os ud af dino-området. Lad os prøve at se. Oh, no way. Oh, nej, vi fjerner lige den der. Okay, sabeltier, slap af. Slap af, sabeltier, slap af. Jeg kan ikke komme derop. Jeg kan ikke hoppe så højt. Sådan der. Slap af, sabeltier, slap af. Okay, vi gjorde det. Vi gjorde den. Virkede ikke så farlig. Måske har det lige givet den mad. Men lad os prøve at se igen, hvor vi skal hen. Jeg tror altså, det er de der magiske dyr. Ja, venner. Noget tyder på det, og jeg kommer altså ikke til at gøre det. Hvis I godt kunne tænke jer, at jeg har brugt flere bucks i mine videoer, jamen så har jeg simpelthen brug for jeres hjælp, for jeg har ikke råd til det hele selv. Jeg vil gerne lære den her, men så står jeg sådan lidt og ryster, så tror jeg, vi er okay igen. Jeg har så brug for jeres hjælp, hvis I godt kunne tænke jer at se mig bruge flere bucks, fordi jeg har en Roblox-gruppe, som er ganske gratis at være medlem af, og derinde der kan man altså købe Robux-tøj, og hvis man køber det, så støtter man mig, og man støtter min kanal, og man gør... Wow, er du okay? Og man gør altså sådan, så jeg får lidt flere bucks, hvilket gør, at jeg så kan bruge flere bucks her i videoen. Og nu skinner jeg igen, det kan jeg virkelig godt lide. Man kan blandt andet købe den her dragt, jeg har på indenunder, hvor der står Trendnik. Man kan også få den i lyserød, og man kan også få den i sort. Og selvfølgelig den lille af her. Men venner, det bliver det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun, så husk meget gerne at smide videoen et like. Det vil gøre mig mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.